Mine damer og herrer, ladies and gentlemen, drenge og piger, de sure voksne forkælede børn. Og nu skal vi se venner. Today
Og I må gerne synge med, hvis I har lyst. Som handler om, når man er flyttet hjemmefra og kommer til sit barndomshjem. Yeah.
vil synge en sang, der hedder Fatima. Tak. Nu skal vi synge en sang, der hedder Den lille frække Frederik. I må meget gerne synge med, eller bare nynne med. Hvis I kender. Lille
hvis I kan tælle til 4, så må I meget gerne synge med. Nu skal vi synge en sang, som hedder Fodbold, som handler om, når ens far gerne vil se fodbold i stuen og gerne vil have fred og ro. Du føler dig alene, så tiden ihjel. Men lange lukker benene på bordet. I radioen siger Shumi, du er farvel. Og overlev ordet. Men så hører du min stemme inde på stuen. En siden af. Så for fanden siger på noget ro. Sådan er det hver gang der er fodbold. Så er det skader og streg. Så er det enten holde kæft eller skrubbe i seng. Så der er fodbold. Gør en helt i ro. Så vil fætter æder man vil have ro. Steder der musikken går ud til din mor, som står og pølser bønder på katten. Snakker om alt mellem himmel og jord, og har det ganske ramme i bagen. Så hører du en stemme inde på stuen.
Skal du hjem og sove? Kom ud bag. I har nok hørt af efternummer i farvandet, ikke? Hvad? Der er efternummer i farvandet. Et ekstra nummer? Ja, jeg ved godt, I er så dårlige simpelthen. I siger simpelthen nej til alt. Ikke til slik. Ikke til slik? Nå. Tror I nok, men jeg er ikke dejlig okay. Det siger I til mig.
sang.